Hej. Det vi skal nu, det er, at vi skal se, hvordan man kan indsætte ligninger i graftegneren Desmos. Jeg har åbnet, jeg ved ikke om I kan se heroppe i adresselinjen, der har jeg åbnet noget, der hedder desmos.com, og så kommer der et koordinatsystem frem her, og det er det, vi skal bruge. Herover i algebra-vinduet, der skal vi indsætte vores ligninger. Og vi forestiller os nu, at vi netop har fundet vores to ligninger med to ubekendte, eksempelvis fra opgaven med vingummi og chokolade. De to ligninger, vi kom frem til, det var, den ene hed y er lige med 590x, der var nok minus x, og se, så får jeg en linje her. Jeg får en linje, som vipper den anden vej her, fordi at det er minus x, og den skærer y-aksen her i 590. Men den duer jo kun, når jeg har en ligning mere at lege med, og den anden ligning vi fik, den hed y, var lige med 450 minus, og så var det 0,5x. Og nu har jeg se den grønne her, det er den, der hører til den grønne linje, og den lilla, det er den, der hører til den lilla linje. Og det har vi så et magisk punkt her. Og det her magiske punkt, det er lige præcis, hvor de to, de krydser hinanden. Og hvis I kan se, så står der 280,310, og det er jo deres koordinatsæt. Det tal, der står først, det er x-koordinaten, og det tal, der står sidst, det er y-koordinaten. Så det vi kan finde ud af med den her, det er, at i opgaven med vingummi og chokolade, så har vi indkøbt 280 antal vingummiposer og 310 antal chokolade.